Jeg hedder Mark. Jeg arbejder for Santander Consumer Bank. Jeg er meget stolt over at få lov til at deltage i Mundo-programmet. Det er en kæmpe oplevelse, både fagligt og personligt. Det, at Santander giver sine medarbejdere mulighed for at få en oplevelse som den her, er et klart bevis på, at Santander er en virksomhed, hvor der er mulighed for karriereudvikling, både i Norden og internationalt. En stor del af den her oplevelse er at bo i et land med en anden kultur. En bekymring, jeg havde, inden jeg tog afsted, var, at det kunne blive lidt ensomt, specielt i weekenderne. Men det har slet ikke været tilfældet. Der er omkring 20 andre i Mundo-programmet i Madrid, som kommer fra hele verden, og alle er gode til at være sociale. Arbejdsmæssigt havde jeg nok forventet noget, der mindede om, hvad jeg var vant til hjemmefra. Jeg arbejder i det globale hovedkvarter, hvilket naturligvis gør det lidt anderledes, men jeg havde ikke forventet, at det var så anderledes. Og det er jeg glad for det betyder, at jeg virkelig kan udvikle mig. Man skal tilpasse sig kulturen, det faglige perspektiv og samtidig levere på det, der bliver forventet. Man kan ikke undgå at komme tilbage og have gennemgået en kæmpe udvikling, og jeg er sikker på, at det er tilfældet lige meget, hvor i verden man bliver sendt hen. Mundo-programmet er blandt mange andre ting noget, der gør, at jeg er virkelig stolt over at være en del af Santander. Ikke kun i Danmark, men på verdensplan.